A breakfast for champions. Hey, good morning, Mr. Femmeroy. Jeg skal hente mit fucking kamera her om en halv times tid eller sådan noget lignende, og det bliver bare fucking awesome. Jeg glæder mig så meget til det lille, den lille bitch, der bare kommer. Så jeg skal få det her monstrum af et kamera, jeg har lånt af Esben. Men det, vi skal have minifløs, vi skal have... fanden det hen? Ristet, vi skal have robrød. Vi skal have pizza night morgenmad, cheese, alt muligt lækkert. Og vi har kakao og juice og Igen! Øj, hvor er han klam, mand! Du prøver at forestille mig at købe en brugtyr, og lige stå som sådan en skinboard. Ja, for helvede. Ja, vi skal bare... 450 kroner, fordi kanel er meget dyrt. Jamen altså, jeg har besøg mine venner, og det er derfor, jeg skal have en, der er så stor som en. Prøv, så går vi der ikke nu, fordi så kan jeg gå ned og hente i kæmmer også. Hey, Leon, han måtte kun have begyndt, mand! Det er fucking gammel! Oh my god! Har du sådan nogen idé om, hvor glad jeg er for, at jeg skal slippe af med det her kamera her? Nej. Er det så slemt noget? Ja, det er det, Christian. Fordi den kan ikke optage, den optager ikke i 1080. 720? Ja, den optager 720, og så optager den i det, der allerede... Sådan en halv løsning. Ja, og så optager den i det, der allerede i forvejen er compressed til YouTube. Så det vil sige, at kvaliteten er absolut garbage. God. Oh my god! Har det så sådan en wifi? Ja, den har sgu det så. Ja, ja, den har GPS og wifi og... Noget, man aldrig nogensinde fucking kommer til. Ja, noget, man aldrig nogensinde bruger. Nå, men så kan jeg lige geotag mit billede. How about fuck you? Vi gør den først der. Unboxing my camera. Hvor kan du holde den her med, bitch? Med nyt shit. Med nyt shit. Fuck det her, det er jeg glad for. Fuck kamera, det er det der, vi ser. Ja, ja. Prøv at se, det er sådan en ny manual. Og... Ja. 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 Wi-Fi. Ej, det er fandme nice, det her. Det glæder mig til at erstatte det her fucking piece of shit, man. Mener du? Det der fin kamera. Jamen altså, det er fint nok. Det er godt nok at have den som backup. Men stadigvæk, det er bare... Stupid. Det er jo stupid at have et kamera, der er så stort lomme. Nå. Ja, I'm gonna pack this down. And welcome to my unbox video. Ja, det var, hvad der var i kassen. I dag pakker vi en Mars bar op. Burde vi fandme lave en unboxing video af? Bare unbox. Hvad følger der med en Mars bar? Der følger en kaloriebombe at skrælle med. Ja. Klar til at se forskellen på de her to kameraer kvalitetsmæssigt. Der er lige kommet strøm på, så are you ready? Are you ready for teleportation? What? It's so amazing. Oj, det er så nice det her. Der sidder to mikrofoner, en herover, en på den ene side og en på den anden side. Og så er der stereolyd nu. Jeg er gået fra monolyd til stereolyd. Plus, the quality is just amazing. Så det er bare, jeg er så glad for, at vi har skrevet pengene sammen i The Dell Vlog Community. Og kameraet er kommet, så vi kan begynde at virkelig få den gode, gamle kvalitet tilbage, som vi har haft tidligere. Jeg står lige og laver det klassiske bro food. Vi skal have spaghetti og kødsovs i aften, fordi i går fik vi to gange muligt sandwich ved 100 kroner per mand. Så i aften tager vi den lige cheapo style og laver det... Og laver det easy as you food, and it's so delicate, you know. Hvad sker der? Oh my god, prøv lige at se, hvor syg kvalitet er. Hvad er du regnet med? Det er et kamera til 1000 kroner, eller hvor meget du gav for det? 1600. Ja, okay. Så skulle jeg også have det her. Og prøv at se her, der er to mikrofoner der. En der, så der kommer... Skal jeg ikke have en Easter? Der kommer stereo! Okay.
særligt godt lyd, fordi de har vækket os. Hvad? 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 Drum and bass. Så deres video er startet, sidder også her. Ja. Ah, for Sisha, ikke? Så er Sisha, der. Satan, det er altså ikke køkken for mænd, det her. Retard 1 og 2, de er jo selvfølgelig lige bailet, da vi skulle til at vaske op. De står bare der. Bare af douchebags. Men vi er færdige nu, bare, så I kan bare hygge jer og tage god tid. Fucking røvhuller. Det udspiller sig virkelig til at blive en køkkenvlog i dag. Vi har bare gamet. Du er meningen, vi ville have været på stranden og været ude og chill og hygge og sådan noget, men... Så lige pludselig kom skyerne, og så begyndte vi at spille Man vs. Machine. Og så tog det ene bare det andet, og så lige pludselig, så ja. Nu er klokken 8:30, og nu tror jeg, vi skal til at spille... Hvad skal vi til at spille? Skal vi spille Conquest? Conquest, og der skal nugget. Der skal nugget, vi skal fucking flække nogle fisser. My friends, tusind tak fordi I ser med i dag. Vi kører på dag 3 på LAN-partiet, og i morgen bliver det dag 4, der, hvor vi lige skal rydde op, og vi skal også lige game lidt mere. Drengene lige ned og få deres aftensmoke, og klokken er 06:20. Jeg vil bare sige tusind tak igen, fordi at vi skravede penge sammen til det kamera her, fordi det bliver så fedt for mig at få lov til at sidde og edit, for kvaliteten bare er awesome. Altså, jeg kan ikke sige det mere fedt. I kan tjekke livestream ud fra tid til anden. Twister.tv/daldigital. Hop derind og hygge med os en gang imellem, hvis jeg har lyst til det. Anyways, tak fordi I set med, og vi fucking ses i morgen. Ej, godmorgen, man. Jeg er i gang med at lave den onde omelette. Jeg ser, at vi kan bruge alle 30 æg, vi har købt i år, til at lave en kæmpe stor omelette to the bros. Hold, det bliver awesome. Det bliver rigtig awesome. I'm Bella. Hello. Are you sleepy? Oh, the guy with the camera.